Jo, det er Ross. Okay, Ross, hvis du lige klapper. Er vi i gang egentlig? Gider godt lade være at stå og kigge så sødt på mig. Vi vil rigtig gerne vinde den der Zulu Award. Og hvis det er det, der skal til. Det her er nok noget af det mest grænseoverskridende, jeg kan forestille mig. Det er det også for mig. Nå, jamen det var egentlig meget flotte øjne. Og så er der ikke barberet. Jeg har lavet det stå et par dage med vilje. Så jeg rigtig kunne få lov at mærke det. Er det det, du siger? Så prøv at jeg er totalt glad. Jeg er sikkert mere glad end din kone derhjemme. Det er jo faktisk utroskab, jo. Jo. Kan vi lige røde en halv små? Jeg havde helt sikkert aldrig haft min vildeste fantasi, at vi to vi skal stå og kysse. Lad os bare gøre det, mand. Ja. Åh, det galt, du bruger. Du bruger her meget tunge, mand. Du gør, hvad du siger. Prøv at høre, jeg kan mærke dit skæg.